han er jo skulder. Ja. Action. Okay.
Thank you.
Ja, nu kommer lidt for tyk på den der, så bremser den for mig der. Ja, hvis ikke du var kommet til tyk på den der, så havde det været mere fart på den røde, eller hvad? Thank you.
38. Good. And this.
Thank you.
Ja.
84. Thank you.
siger. Det kører vi med her. Okay.